Ja, det har jeg ikke gjort i 40 år. Åbnet, tror jeg, sådan en film her. Måske, ja, noget i den stil. Det føles jo helt syndigt at skulle. Ja, det gør det. Men den er altså helt jomfruelig. Den er pakket ind. Prøv at se her, Mysterious Dr. Sin. Med meget flot tegning faktisk, sikkert fra den oprindelige plakat, men med Mickey hernede, Walt Disney Home Movies. Jeg kan godt lide farverne på den, jeg synes, ja, det er en flot forside. Ja, det er det faktisk, men altså, hvis jeg nu tager det første her, jeg tror, man skal... Ej, nu mister den al sin værdi. Den mister alt, men vi er nødt til det. Vi skal se den. Og jeg kan huske, nu kan jeg pludselig huske, hvor svært det var, fordi man var pisse bange for, at man kom til at riste den indbagved. Nu går jeg sådan ind her, sådan her, og så... hvor er det forfærdeligt. Godt. Sådan. Folien er nu sprættet op ned langs den ene side. Ja, vi må gøre det sammen. Ja, okay. Men kan jeg hive nu, eller hvad? Ja, ja, ja. Sådan der. Så. 40 år gammel folie ryger nu af den her gamle, men alligevel splinter nye Disney-film. Prøv nu at se, hvor lækker den er. Mm. Den dufter af pap. Ja, det gør den. Og en lille smule af muk. Også det. Den er faktisk lidt ulækker. Det havde vi ikke tænkt over. Det er sjovt at se altså, en æske, der ser så splinter ny ud. Ja, fordi du er vant til at se dem, og den sidder fast. Man er vant til, at de har stået på loppemarkedet. Den har. Jeg kan ikke få den op. Det kan du godt. Det er også fordi, der er lidt anspændt stemning, Jacob. Jamen, jeg er sgu lidt nervøs. Pas nu på. Ja, jeg kan godt så forstå det. Nu kommer. Sådan, den er så, her er den. Ja. Så låget er halvt af æsken nu. Det er også fordi, der er lidt nerver på herinde. Nu se her. Og her ligger selve filmen fuldstændig hårdt. Ja, jeg kan huske, de var sådan her, så var den lagt sådan her ind. Så den var, og du, prøv at mærke, den er fuldstændig spændt op. Ja, det må man sige. Og hvad er der? Ja, når man selv har rullet sådan en op, så sidder den ikke så flot her. Og så er der et katalog med. Og det står på hollandsk. No. Så det er altså klart, den er, der er Disney Classics. Og her er der lige et par andre, som man straks er lokket til. Men det lykkedes. Vi sidder nu med en helt... En gammel, men alligevel fuldstændig... Film, ja. Aldrig vist før. Og den skal vi prøve at lægge i. Ja. Skal vi ikke? Jo, den skal vi. Den skal klippes til, men vi prøver at lægge den i, og så skal vi se den. Ja. Jeg tænder for apparatet. Ja. Men jeg synes, du skal bestemme, hvor jeg lægger det snit, fordi det er din film. Den sætter lige farten op. Ja, nu er den der, tror jeg. Ja. Og så skal den flødes derind. Hvordan går det? Den kommer ud på den anden side. Det lykkedes. Og stop. Og nu skal vi om et øjeblik se en film. Ja. Jamen, så har vi startet på Mysterious Dr. Sin. Og vi er allerede på vej ind. Det er nogle personer på vej ind i en lade. Halt in the name of the king, er der en, der siger. Og han bærer uniform og et eller andet stort håndvåben, ja, så de skynder sig at række hænderne om. Ja,